Hill, dies Diamanil, te Iblis me Iris, ja Himmler me de Vil, ikke spore Panu Il, Gambiener Junkies, Guler til Barnevogn, ser mig ikke for sit næste fix, så giver jeg et kram og slanger mig op af en hals, et sten eller slag i baghovedet. Kæreste Hansen forløses i skrig, der bliver revet i de vantro krøller. Jeg giver et slag, men jeg er tynd og slap og på afvækning lidt tumult. DSB og dansken vikler os ud, så dukker panserne op, holder ham ned med håndjern. Han slikker fodspor og cigaretskodder, så kommer jeg som en svans og klasker kaliffen på kæben. Vi ender på stationen, i stikkerstolen og i detentionen. Ghetto-drengen dikterer, så jeg skider på panserne, undtagen PET-pædagogerne, der passer på poeten. Jeg råber af autoriteten, viner af relationen, skråler af religionen. Jeg har et påskud, jeg vil på lokum, mens kæresten afgiver forklaring. Jeg ved godt, der skyldes ud udefra, så panserne kan dissekere min lort, hvis jeg er tiltalt. Slidte choksko, der engang var min, parkeret foran cellemoskeen. Toiletdøren låser af sig selv, strænder pismod porcelæn og banker på bondekvinde med 9 mm, lukker mig ud, skyller ud uden forbehold. Jeg farer mod celledøren, fumler febrilsk med låsen. Han er på vej ind, råber bondekvinde til bondemænd, perker ned.